Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Hej og velkommen her til Smil TV. I dag har jeg fået besøg af Lalu, og velkommen til Lalu. Tak skal du have. Og du både solo og har et band. Fortæl lidt mere om det. Jamen, jeg startede som soloartist med min egen nummer her for et års tid siden cirka. Begyndte at skrive, eller jeg har altid skrevet musik, men jeg begyndte at, både at skrive og optræde med min egen nummer, og så begyndte jeg også at udgive nummer. Så det startede jeg helt aktuelt med i efteråret sidste år. Og det blev så til to numre indtil videre, som ligger ude på Spotify og de andre digitale streamingstjenester. Så tjek det ud derude. Men hvor mange koncerter er du ude at spille? Det er faktisk meget forskelligt nu. Jeg først lige startet med at etablere mig egentlig med mit eget. Altså jeg har tidligere sunget i forskellige kor, og så har jeg spillet, eller også været forsanger i forskellige coverbands. Men det med mit eget, det er jo meget uregelmæssigt. Altså nu her i den sidste måned, der har jeg været uden 3-4 gange, og det var nok det samme måneden før. Så det er cirka der omkring vi er lige nu. Så du turnerer rundt? Det vil jeg ikke kalde det. Det er sådan lidt forskelligt. Altså lige nu, så har jeg spillet meget lokalt på Fyn, og så har jeg lige haft et par enkelte optrædener i Spanien på en lille kanarisk ø, hvor vi også tit er nede for både at holde ferie, og det er også der, jeg skriver rigtig meget af min musik. Men bliver du så genkendt på gaden og sådan noget? Hey, er det ikke Lalu? Må vi få et billede og sådan noget? Altså, du tænker lokalt, der hvor jeg bor, eller hvad? Ja, bare generelt. jeg tror, så stort er det ikke blevet endnu, at det er blevet til det. Altså, det kan godt være nogle enkelte, der godt ved, hvem jeg er, men jeg tænker ikke, det er helt den kaliber lige nu. Men hvordan startede alt det her fra dig med, at du blev interesseret i musik og ville gøre noget af det? Jeg tror, det med, at jeg blev interesseret i musik, det startede allerede, da jeg var et par måneder gammel, fordi mine forældre, de syntes, det var en god idé, at jeg gik til noget musik allerede som spæd. Så har man jo sådan nogle små grupper på musikskoler, hvor børn de kan blive stimuleret helt fra en ung alder til at få noget rytmefølelse og høre nogle sange og klappe og bevæge sig til nogle ting. Så allerede der startede det, og så havde vi et klaver i huset i mit barndomshjem, hvor min søster, hun øvede sig, hun spillede klassisk klaver, og der kunne jeg godt lide at klimpre til, og så begyndte det derfra på sådan en legende måde, kan man sige. Og så begyndte jeg at synge i skolekoret, og ja, der var der egentlig min korleder, der syntes, at jeg sang godt, og så syntes hun, at jeg skulle prøve at gøre noget ud af det, men det blev først til sangundervisning meget, meget senere i mit liv. Der var omkring 21. Der startede jeg med at gå til sang og læste også musik som fag på universitetet, som led i min læreruddannelse, jeg tog der. Det var i Flensborg. Jeg er nemlig født og opvokset i Tyskland. Og så, så fra at jeg var på musikstudiet, så fik jeg jo en masse forbindelser. Det havde jeg også haft før, men så blev det mere fra korlivet, så blev det mere til sådan nogle coverbands og små. Så var jeg i en duo på et tidspunkt, hvor vi var ude og spille jævnligt og begyndte at tjene en lille skilling med det ved siden af studierne. Og så, så senere så fik jeg noget efteruddannelse i stemmedannelse og forskellige ting og begyndte selv at undervise i sang, hvilket jeg så også gør i dag. Og så har jeg så taget forskellige efteruddannelser for så at etablere mig mere og mere som det med sang. Og så først ganske for nylig, så begyndte jeg egentlig at tro lidt mere på det der med, at det kan også være, at jeg skulle prøve at få noget af mit eget ud. Så det har jeg så gjort. Så har jeg allieret mig med nogle dygtige musikere, som så er blevet til det projekt, jeg har lige nu, som vi kalder Lalu Project, når vi sådan øver sammen. Men når vi er ude, så kalder vi det også bare Lalu. Og så, så optræder vi nogle små spillesteder og
Ja, og så er jeg ude nogle gange og selv bare med et klaver og spiller og underholder lidt og synes, det er herligt. Jeg synes, det har været en stor drøm i rigtig, rigtig mange år i mit liv. Så selvom jeg ikke længere er 20 år, så synes jeg, det er dejligt at leve drømmen nu. Det er aldrig for sent. Du holder dig godt. Du ligner en på 20. Hej. Tak for det. Hvad hedder det? Hvis der sidder nogen derude og vil gerne finde dig, hvor finder man dig så? Jamen, jeg har en hjemmeside, der hedder www.lalou.dk. Der kan man i hvert fald læse, hvornår jeg holder koncert, og hvor jeg er, og hvad der ellers sker i mit liv. Eller så har jeg en side på Facebook, og den hedder lalou.dk official i et ord. Og så er jeg på Instagram, der kan man også indimellem høre nogle små klip og nogle små tosserier, jeg nogle gange lægger ud, hvor jeg reklamerer for et eller andet. Så jeg tror, det er sådan de steder. Og så kan man selvfølgelig finde min musik på Spotify også, og de andre tjenester, der måtte være. UC Music eller... Jeg har ikke udgivet fysisk endnu, men det har jeg også en plan om på et tidspunkt. Det vil vi glæde os til. Ja. Men det er så hyggeligt, jeg skal lige sige, det er så hyggeligt, fordi både din mand og dine børn sidder her bag kameraet, det er så hyggeligt. Ja. Men ved du hvad, Lalu, det var alt, så tusind tak, fordi du kom, og high five. Selv tak. Og det var alt for Smil TV. Hej. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.